Tak. Og tak for mad. Det var ganske lækkert. Gavnlige fremgangsmåder. Nu skal I bare slå lyttebøfferne ud, havde jeg sagt. Hvad er det rigtig vigtigt at gøre, hvis man vil have den bedst mulige mentorindsats med de størst mulige positive effekter for unge, som er i risiko? Der er en hel masse forskellige tilgange. Hovedrådene kommer her. Først og fremmest skræddersy indsatsen til de lokale forhold, og ikke mindst til de unges specifikke behov. Forskellige unge har forskellige problemer og udfordringer og styrker at bygge videre på, så skræddersyning er en hovedregel. Og den hovedregel kan man godt tage med til andre indsatstyper. Mentorindsatser skal have ugentlige møder i flere timer ad gangen. Det er simpelthen vigtigt at have en stor mødefrekvens med sin mentor, for at kunne opbygge det her tillidsfulde forhold til mentoren. Det nytter ikke noget at ses en gang om måneden eller en gang hver anden uge. Der er simpelthen ikke nok rum til relationsopbygning. Så ugentlige møder i flere timer. Indsatsen skal vare i mindst et år. Mentorindsatser, der var under et år, har ikke vist nogen dokumenteret effekt. Så man skal stille nogle krav til den indsats, man tilbyder de unge, hvis man virkelig vil have, at de unge skal have noget ud af det. Og ellers kan man jo omvendt sige, at det bliver spild af penge. Så intensiv indsats, ugentlige møder, flere timer, et helt år. Og så er hovedkrydderiet den støttende, tillidsfulde og emotionelle relation til en stabil voksen. Det er ikke altid, det lykkes at opbygge den relation, men tidsrummet er en del af det, og en grundig matchning-proces, jeg kommer videre til. Det er vigtigt i en mentorindsats, at der er klare forventninger. Der er en forventning om, hvor lang tid varer den her indsats, hvad kan man som ung forholde sig til, og hvad er formålet med indsatsen. Nogle indsatser bliver skudt rigtig dårligt i gang, hvor mentor og mentee har forskellige opfattelser af det her, eller ikke ved, hvad det skal gøre godt for. Det skaber uklarhed og forvirring og ødelægger tillidsopbygningen i indsatsen. Så er det faktisk vigtigt, at mentoren her, som er en social mentor, ikke har en forudbestemt forandringsagenda for den unge. Nogle indsatser, især i Danmark, har et særligt fokus på, men nu vil vi godt lige styrke uddannelsen, eller vi vil lige kun kigge på job, eller vi vil lige kun kigge på. Det er ikke så smart, fordi der er mange faktorer, der spiller ind på samme tid, som præger dens unges evne til en positiv eller negativ udvikling i sit eget liv. Så det er vigtigt at have en holistisk tilgang til den unge og den unges udvikling. Og det er vigtigt at tage udgangspunkt i den unge selv, og ikke have et eller andet picture perfect billede af, både hvem den unge er, men ikke mindst, hvor vi skal hen med det her i sidste ende. Så er det vigtigt, at mentee er motiveret. Det er drønsvært at mødes med en voksen og få noget positivt ud af det, hvis der er modstand hos den unge, hvis den unge ikke er åben over for at skabe en relation. Så der skal være motivation. Så er det vigtigt, at der er professionelt personale. Noget af det, som viser sig i mentorindsatser med effekt, som ikke viser sig i mentorindsatser, der ikke har nogen effekt, det er, at der er en særlig struktur bygget op omkring indsatsen. Der er en systematik i screeningen. Screeningen består af, at man både screener mentee, man finder ud af, okay, hvilke problemer har den unge, er den unge motiveret, og så videre. Og så screener man mentor, og herunder kan det jo være frivillige mentorer. Hvor er de henne i deres liv? Er det nogle stabile voksne, positive voksne? Og så indhenter man selvfølgelig også børneattest og så videre. Man bliver simpelthen nødt til at finde ud af, hvem har vi hver især fat i, den her mentor og den her mentee. Så skal man oplære mentorerne. De skal have nogle redskaber på hånden. Man skal matche grundigt. Det skal ikke være tilfældigt. Vi har lige en ung, og her har vi en voksen. Nu finder I på noget det næste års tid. Det er vigtigt, at man grundigt går ind og overvejer den her proces. Så skal der være løbende efteruddannelse til mentorerne. Det er sådan, at de kan stå over for nogle specifikke problemer, de ikke har skulle håndtere før, og de mangler
De mangler igen nogle teknikker til at overkomme det. Og også bare til at tro på, at de faktisk kan hjælpe den unge. Så er der også brug for støtte til den unge. I hovedmentorindsatsen, som har vist sig at have en effekt, som hedder Big Brothers, Big Sisters, som faktisk beror på frivillig mentorindsats, har man løbende en støtte på de unge. Man spørger simpelthen uden om mentoren de unge løbende, hvordan går det? Det vil sige, at den unge er ikke efterladt med sin mentor, så man udefra ikke ved, om det går godt eller skidt, men man har igen professionelt indsatspersonale, som både undersøger mentor og mentee, og som støtter op om mentor og mentee i løbet af hele det her år, minimum år. Der er løbende supervision. Matchning. Det er vigtigt at tilgodese matchønsker. Der sker oftere brud, og brud på matchrelationen kan være kontraproduktiv, som vi har set inden frokost. Der sker oftere brud, hvis mentees, den unges ønske, mentorens ønske og familiens ønske ikke bliver tilgodeset. Så på at match ud fra, hvad de selv føler, de har behov for. Så hvis man er en pige, og man siger, jeg vil godt have en kvindelig mentor, men man får en mandlig, eller omvendt. Der kan være forskellige kriterier, forskellige personer har. Men det er vigtigt at prøve at opfylde de her ønsker, hvis man ønsker, at indsatsen i sidste ende skal have en effekt. Så skal man have et forbehold over for frivillige mentorer. Det er rigtig skidt i de tilfælde, hvor den unge har alvorlige adfærdsproblemer. Her kan det også være tale om forskellige diagnoser som ADHD, som kræver både noget viden og nogle kompetencer i forhold til at håndtere det. Det er rigtig skidt over for unge, som har været fysisk, psykisk eller seksuelt misbrugt. De her unge har simpelthen for store problemer til, at man som frivillig, uanset sin gode intention, kan gå ind og gøre en kæmpe forskel. Det bliver for svært for begge parter. Det ender med et matchbrud. Det ender med at være kontraproduktivt. Så er der også de unge, som simpelthen ikke har de sociale færdigheder, at de kan opbygge en relation til den voksne mentor. Så skal de ikke have en mentorindsats, så har de brug for en anden form for støtte og hjælp. Der findes mange forskellige indsatser, så indsatsen er ikke givet i sig selv. Man må gå ind og sige, hvem er det, vi gerne vil hjælpe, hvilken situation står de i, hvad kan vi så sætte ind med. Aldersmæssigt kan vi se, at allerede de 13-16-åriges match brydes oftere end de 10-12-åriges. Og det er interessant, men det er simpelthen fordi, at unge mennesker begynder i mindre grad at lytte til de voksne, og de lytter i højere og højere grad til hinanden, og netop efterligner hinanden. Så derfor er det vigtigt, hvis man godt vil have den størst mulige effekt ud af en mentorindsats, at man starter tidligt. Matchning i praksis, især ved frivillige, vi behøver ikke gå så dybt ind i, men der er nogle forskellige ting, man kan tage højde for. Der er sådan noget som geografi, som sikkert ikke mindst her vil være rigtig relevant. Det er rigtig positivt, hvis en mentor kan være fleksibel i forhold til sin mentees behov, også hvornår mentee har brug for at ses og snakke. Så hvis man bor rigtig langt væk, og man ikke kan komme hurtigt hen til mentee, er det et problem. Så i USA, hvor der også er store afstande, har det vist sig, at det er meget vigtigt, at mentor har en bil, og det er vigtigt, at mentor og mentee bor tæt på hinanden, så man kan være der for den unge. Så er det vigtigt, at mentor har tid nok, og at mentor har tid samtidig med mentee, især hvis der taler om en frivillig indsats. Og så vil jeg springe ned til det med lighederne. Det har faktisk vist sig, at match, hvor mentor og mentee har nogle ligheder, de varer længere end dem, hvor at mentor og mentee er meget forskellige. Og lighederne beror på deres interesser. De synes, at fly er rigtig sjove, eller de kan godt lide at male, eller drømme, planer og personlighed. At man simpelthen skaber en platform, hvor at der er nogle ligheder, som har lettere ved at falde i spænd med hinanden. Det har vist sig altså at skabe varighed, og varighed er en præmis for effekt af en mentorindsats. Etnicitet kan man overveje. Jeg ved ikke, hvor relevant det er her, men nogle gange så må man i Københavnstrup undgå match med samme etnicitet, for det kan være så lille en verden, at man som mentee ikke tør betro sig til sin mentor, fordi, nej,
Bare et eksempel. Jeg er pakistaner, min mentor er pakistaner. Det pakistanske miljø i København er måske meget lille, og folk snakker rigtig meget med hinanden, så nu må jeg hellere lade være. Det vil sige, at mentor kan ikke få sin fulde funktion. Så der er nogle ting, man må overveje. Så er det vigtigt at have flere mentorer end mentees. Man skal ikke matche, fordi man kan. Man skal matche, fordi man har en formodning om, at det vil være godt lige præcis for den her mentee. Så er der nogle redskaber i samværet. Lige vil sige, det kan I næsten selv læse jer til. Jeg tror måske mange af jer bruger de her tilgange på forhånd. I believe, det er fordi, at det er en beskyttende faktor med voksne, der har positive forventninger til de unge. Så som mentor, så vær ikke fordømmende. Lad være med at fokusere på alt det negative. Lad være med at bekræfte dem i, at tingene går dårligt, og de kun kan gå endnu dårligere i fremtiden. Gør det modsatte. Anerkend dem, som de er. Vær åben over for dem. Lyt. Skab tryghed. Udfordre dem også gerne. Stil nogle spørgsmål, så de reflekterer over deres egen anskuelse af virkeligheden. Vær autentiske. Byg på ressourcer og muligheder. Og lad være med at bruge egne erfaringer om, at da jeg var ung, der røg jeg også hash, eller not accepted. Kombineret mentor- og fritidsindsatser er mange af de samme faktorer, der spiller ind. Herudover er det vigtigt, at man kigger på, hvordan man kan udbygge de unges færdigheder. Og her snakker vi emotionelt. Hvordan kan man håndtere følelser på en positiv måde, så man ikke går hen og slår hinanden, eller går sin vej, og så videre. Hvordan kan man socialt fungere bedre? Så er det positivt, at man udfordrer de unge trinvist og aktivt, man involverer dem i deres egen læring. Det er også vigtigt, at der i kombineret mentor- og fritidsindsatser er et trygt miljø. Det skal være rart at være der. Jeg har hørt historier fra Danmark om, at man havde et sted for unge, primært drevet af frivillige, hvor at de ældre unge de stod og sloges, og de yngre unge de kiggede på. Og der var ikke nogen voksne, der greb ind. Hvad lærer man så børnene? Man lærer børnene, at de yngre, det gør de jo altid, de kigger på, hvad de ældre gør. Så det her frivillige initiativ endte med at blive en lidt forkert lærdom, en lidt forkert skole. Det er vigtigt, at de voksne er til stede. Det er vigtigt, at de reagerer på upassende adfærd. I en klubundersøgelse fra Danmark var der 1/4 af de unge, som ønskede, at de voksne greb mere ind over for uroskabende adfærd. Der er simpelthen nogle børn, der sidder og håber på, at vil pædagogen ikke sige noget nu? Nej, det gør hun ikke. Okay. Det er vigtigt, vi de voksne, så vi skal skabe nogle trygge, positive og udviklingsvenlige rammer for de unge. Ellers kan det være lige meget. Det er ikke nok at opbevare dem. Fritidsindsatser skal også have et uddannet og stabilt personale, så man ved, hvordan man skaber bedre færdigheder hos de unge. Og så er det rigtig vigtigt, at forældrene bakker op. Fordi forældrenes mening betyder også noget for de unge, uanset hvor mange konflikter de har. Det er vigtigt, at man tilskærer indsatsen til den specifikke målgruppe. Hvad er deres evner? Tag udgangspunkt i det. Vi har ikke brug for at give dem dårlige oplevelser og udfordre dem mere end de evner, sådan så de faktisk får endnu et nederlag i deres måske lange stribe af erfaringer med nederlag. Det er også vigtigt at sige, vi skal måske ikke mødes kl. 8 søndag morgen, fordi der plejer de unge mennesker at sove. Så man skal appellere til, hvad der giver mening for de unge, og man skal prøve at tilpasse sig og være fleksibel i forhold til deres rytme, livsstil og evner. Så er det vigtigt at opsøge de sårbare. Mange indsatser i Danmark kan være rettet mod unge, som i forvejen har rimelig mange ressourcer. Og det er fint, fordi godt må godt blive bedre og bedst og allerbedst. Men det er også vigtigt at få de særligt sårbare med. Og de er ikke så opsøgende, de har heller ikke forældrene, som skubber dem foran sig. Så i en undersøgelse fra Storbritannien tog det alt fra 9 til 30 gange at involvere en ung i det tilfælde fritidsindsats. 9 til 30 gange at gå hen og have kontakt med den samme unge, før den unge kom med i indsatsen. Og det kræver det med de særligt sårbare unge. De kommer ikke af sig selv. Det har de ikke ressourcer til. Det har de ikke opbakning til hjemmefra. Så det kræver noget. Det kræver tid, og det kræver ressourcer. Hvorfor skulle det virke? Det er det gode scenarie.
At en tillidsfuld relation og følelsesmæssig støtte kan styrke den unges psykosociale udvikling, skabe øget tillid og en bedre selvopfattelse. Den positive rollemodel kan lære en, hvad der er accepteret og ikke er accepteret, kan lære en at håndtere svære situationer og give en fremtidsudsigter, som mange af de her unge desværre ikke har på forhånd. Så er der social kontrol og social kapital, teorier, hvor at man via positiv social kontrol kan have en relationel forventning. Man ved, at her der er en voksen, som har en forventning til mig. Jeg vil godt blive ved med at være gode venner med den her voksen. Han eller hun betyder noget for mig, så nu gør jeg, hvad han eller hun forventer af mig. Og den sociale kapital, som er adgang til viden og netværk, man ellers ikke vil have. Så en mentor kan i teorien bidrage med alt det her. Fritidsindsatser kan man via aktiviteter udvikle færdigheder, opsyn, til forskel for, at de unge render rundt blandt hinanden og sig selv og lærer dårlige tricks og tips. Og tilbyde det, som de unge søger i forskellige grupperinger, støtte og fællesskab blandt andet. Hvor mange minutter har jeg tilbage? 2? Okay, så kan I alle sammen tage tid. Det socialøkologiske perspektiv er jo interessant. Det er jer, der står der i hver ende. Jeg ved ikke, om I er vant til at stå lige så konkret i hver ende, men I står i hver ende af den unges liv og tilværelse. Og der er kæmpe potentialer i det her samarbejde, og det er rigtig vigtigt, hvis man vil have en effekt, og man vil have en varig effekt, at aktørerne omkring den unge samarbejder og har samme plan for den unges udvikling. Det kan være rigtig svært at få en effekt, hvis man kun har fat i en fli af den unges liv. Det kan være rigtig svært at prøve at arbejde med den unge nede i klubben, hvis man ikke også ved, at der er en indsats nede i skolen, at der er nogen, der har en kontakt til forældrene. Potentialet ved en kombineret mentor- og fritidsindsats er, at man både har en en-til-en støttende voksen, man får forældrenes billigelse og inddrager dem. Kammeraterne kan man arbejde med via fritidsindsatsen, så man også påvirker det fællesskab, det kammeratslige fællesskab, som den unge er en del af. Skolekontakten, at mentoren med flere har en kontakt til skolen, ved hvad der sker der, og at læreren med flere er involveret i den udvikling, man skaber i de her andre regier. Og det er sikkert ikke nyt for jer, men have fat i hver en del af tæppet og passe på den unge sammen. Det er alfa og omega, hvis man vil have en langvarig effekt. Opsummering. Idealet. En støttende og tillidsfuld voksenrelation, som er stabil. Det er rigtig vigtigt. Mindst 1 år. Det tager tid. Der er ikke noget quick fix, desværre. Ugentlig ungekontakt i flere timer. Man kan ikke gøre noget halvt. Så er det lige meget. Det spilder penge. Styrk personlig og social udvikling. Det er grundlæggende byggesten til et godt liv, hvor man evner at begå sig og kan modstå modgang. Et stabilt og veluddannet personale. I tilfælde af brug af frivillige skal det være personale, som kan støtte de frivillige og støtte den unge og skabe den nødvendige systematik for, at indsatsen er stærkt nok skruet sammen og start tidligt. Så er der jo barrierer. Dem kan I næsten læse jer til, for jeg tror, at der snart er gået mere end 2 minutter. Og så er der analysehjulet, og det var hjernen. Det er jeres hjerner, og det er jer, der har fat i hver jeres del af tæppet, som vi så på billedet før. Stil hele tiden jer selv og hinanden de her spørgsmål. Hvad er udfordringen? Hvad er det for en problemstilling, vi står overfor? Og undersøg gerne problemstillingen rigtig godt, inden I går i gang med at sætte ind over for den. Og undersøg den med forskellige kilder, og se på, hvordan den her problemstilling har ændret sig over tid. Det nytter ikke noget, at vi er simplistiske eller unuancerede i vores tilgang, fordi det er komplekst. Så samle data ind, snak med hinanden, find ud af, hvad er det for nogle baggrundsforhold hos personen selv, vedkommendes adfærd, vennegruppe, familie, skole, lokalsamfund osv. Hvem er målgruppen? Hvad er deres alder, ressourcer, behov? Hvad er det for en udvikling, vi gerne vil skabe?
Og hvad er det så for en indsats, vi skal sætte ind med? Så analyser problemet, før I sætter ind. Sæt ind samlet, analyser samlet. Prøv det af, evaluer til sidst. Har I nogle spørgsmål? Stilhed. Ja. Det er jo tidsparende. Ja. Tak. Ja, selv tak. Men ena for at døme om at det ikke lykker mye hvordan vi lægger arbeid til rettes. Det kan være så spennende at gjøre alt muligt og således.